Andreas Skobgaard, været brandspiller en stund nu, men endelig på plads i Bergen. Hvordan er det? Ja, jeg har glædet mig meget til at komme her til Bergen fra på træningslejren øh, og se det hele. Jeg har hørt meget om byen og øh, glæder mig til at komme i gang med, med at få en hverdag her i, i Bergen. Hvordan har dine nye lagkammerater taget imod dig? Jeg synes, de har taget rigtig godt imod mig. Det har været let at komme ind på holdet. Det er nogle gode gutter. Hvordan går det for din del og komme ind i det? Ja, jeg synes det går godt. Altså, sådan rent spillemæssigt synes jeg, at øh, det begynder også se, se godt ud også for min del. Øh, man kan sige, at i starten så var det lige at vende sig til det hele og bruge et par træninger på at komme i gang, men øh, det var dejligt at få spillet en kamp øh, på træningslejren og øh, nu bare være inde i sådan selve træningsdelen. Det synes jeg, at jeg har gjort fint. Før du kom hit så har det været en, lille liten periode der du ikke har spillet så meget kamper. hvor langt unna er det over 100%? 100%? Jeg synes, det, går hurtigt, og det går hurtigt fremad. Jeg synes, at der er ikke lang tid før, at jeg er på 100%, men jeg føler mig klar til at spille i weekenden allerede, så, der er ikke, fordi der er nogen undskyldninger der. I går fik du et lite møde med supporterne på kickoff. Hvordan var det? Ja, det var, det var faktisk uh, sjovt, synes jeg. Uh, jeg synes, det var, der var, var rigtig god stemning. Uh, jeg har hørt meget om Brands fans, altså sådan i forhold til hvor gode og hvor stor en klub det er og sådan noget, men jeg blev alligevel lidt overrasket over, jeg synes, det var, jeg synes, det var et veldig fint arrangement. Uh, og så kampen nu til Helga, Hvad kan man forvente der? Uh, vi skal jo, man kan jo sige, det er en kopkamp, det det, det kræver en sejr, altså vi skal vinde, og, uh, og det er det, vi går efter. Så det er det, du kan forvente. Lykke til. Tak til mig.